Prøv at skifte volden, Tanja. Du skal sige, hvis det er, at han stopper, ikke? Du skal sige, hvis det er ham, der stopper. Ja. Spænder han imod? Ja, han vil ikke gå, vel? Ja. Nej. Jamen, der kan man sige, at gjorde den bare det modsatte, egentlig bare løber afsted, jo, ikke? Ja, det var nemlig derfor, at den bliver helt ærgerlig, men jeg skiftede til bid. Men det er jo det der, sådan der plejer den jo at være med mig. Om jeg har bid, eller hvad jeg har. Ja. Og det er hver gang, du drejer derhenne, faktisk. Ser vi, om man gør det garanteret igen. Er det, når han skal ind på den skulder, eller hvad? Nej, nu har han glemt det. Prøv at ride rundt på volte. Altså sådan 20 meter volte. Altså, den anden side ret. Ja. Altså ikke helt så tæt på mig, vel, så jeg bliver revet ned. Prøv lige at give ham en pause, Tanja. Benene. Så kan den godt stadig tro bagefter, at det stadig gør ondt i ryggen, ikke? Jo. Er det måske der, en vis grænse, vi skal... Altså, vi håber på hvad som helst. For den gør det ikke lige nu. Men når du så kom lidt som før, så var det jo også kun derhen, den stoppede. Hvorfor fanden gør den det? Og det er også det, jeg føler nogle gange i volden. Så kører det, og jeg tænker, ja. Og så drejer jeg, og så bliver det eddermame mærkeligt. Nu gjorde den det så ikke så slemt. Du drejede heller ikke så meget, vel? Møgdyr. Ja, det har den 7-9-13 altid gjort. Den har ikke været sådan en, der løber, men den føles som om, den vil løbe helvedes til med en. Tro mig. Den synes bare, du slappede for meget af. Jamen, jeg tror, det er sådan noget, Gud, er du deroppe, eller? Nå, så drej. Bare rid en lille volte. Ja, så var det selvfølgelig for den forkerte vinkel. Prøv lige at komme længere herhen. Sig det, når den gør det. Kan du gøre det? Hvis du... Ja, men jeg må stå herinde i midten. Bare rid rundt om mig. Nej, men lidt, ikke? Ja.
Helle? Ja. Det er helt tydeligt at se, for nu slapper den af. Det gjorde den altså ikke før. Nej. Den skal bare have valgmuligheden mod værst og værre. Prøv at ride ned ad langsiden. Ja. Og så, eller også ride lige ind og skift folden. Ind over midten, og så... Nej, først skift folden, og så langside.